Der er i hvert fald en medhjælper, der bliver noget travlt herovre på sidelinjen. Lad os se, om Rockfand der Waal får styr på det med sin maximum risk. De her Superstore traktorer kører jo på metanol. Maximum risk og Rockfand der Waal fra Holland. Det er klar, Rob van der Waal.
is van het zakpoesten, die zijn mensen goed tegen. Optimaal i den her pull-off. Og Henrik er...
Sebastian Aller liefert die siste. Was passiert hier? Ausgegangen. Dies gelingt es, 30 Sekunden von Sellers. Wie gesagt, es ist Sinstra und Newborn hier. Siste Takt auf Block. Meter, den er kendt.